vi her? Er vi der snart? Er der mere lakrids? Hvem er det, der skal tisse? Ingen, vi er her. Jeg skal tisse. Det er ikke her, vi plejer at holde. Vi har altid holdt her. Vi plejer da at holde derovre. Jeg skal altid tisse. Jeg kan tydeligt kende det træ. Derovre, vi har aldrig holdt derovre. Jeg skal altid tisse nu. Tulle skal tisse. Min søste barn, det kunne du da bare have sagt, ikke? Hun kunne også have tisse, inden vi tog hjemmefra. Nej, ved du hvad? Vi har kørt i 4 timer. Og ja, hvad så? Dengang jeg var barn. Der tissede jeg aldrig. Og det er måske så meget sagt, men vi sørgede altid for at tisse af, inden vi tog afsted hjemmefra. Man kan tisse til Roskilde, men man kan ikke ringe til tissestedet. Hvorfor kan man ikke det? Jamen, det kan man også. Det er noget sludder, det din mor siger. Det hedder, man kan tisse til tissestedet, men man kan ikke ringe til Ringsted. Det er sådan ikke sjovt, vel? Hvorfor kan man ikke ringe til Ringsted? Jeg skal altså tisse. Det kunne du bare have sagt, søste barn. Men hvor er din støvle hen? Man kan se her. Nå den fars. Man kan tisse i Ringsted, men man kan ikke ringe til Tisted. Nej, man kan ringe til Tisted. Man kan ikke tisse i Tisted. Hvorfor kan man ikke ringe til Ringsted? Hvorfor skal jeg have den på? Det der kan være hukker om alt muligt. Alt muligt? Ja, kom nu skal. Du er bange for hukkorm? Nej. Det er mor. Ja, jeg er også fjollet. Hukkorm gør ingenting, hvis bare man lader ved med at genere dem. Hvis du møder en hukkorm, så skal man bare være helt rolig. Hmm? Havde I hukkorm dengang, du var lille? Ja, masser. Var du heller ikke bange for dem dengang? Overhovedet ikke. Der, hvad? En hukkorm. Far er ikke bange for hukkorm. Kom her, om bag mig, alle sammen. Tulle, pas på. Hold ind der, hold ind der. Rolig, rolig, Ulle. Rolig. Kom så, om bag mig. Så hold længere tilbage, hold længere tilbage. Sådan, stå lige, stille. Rolig, rolig. Spurgt, så bare rolig, bare rolig. En hukkorm. Hvad siger du? Så! Stærkt, far. Hvad skulle vi have gjort uden dig, Tom? Nå. Der er en hukkorm. Ja, ja. Det er godt med dig. Kom så, Tulle. Hej, Ulla. Hvis er det? Det er min. Din? Nej, det er Flisselines. Nå, jeg kunne heller ikke forstå, at du skulle have så meget med. Det der er min. Flisseline? Ja. Så meget tøj til en dukke? Ja. Jamen, kunne hun ikke have klaret sig med lidt mindre? Nej, fordi hun kunne ikke rigtig bestemme sig. Nå. Ole, hvad med dig? Hvad? Hvad med dig? Hvad med mig? Ja, hvad med din bagage? Hvor råber du? Nå, hvad med din bagage? Bare lige se, hvordan den er klaret vinteren, ikke? Skal vi ud og sejle? Ja, ja, selvfølgelig skal vi det. Jeg skal bare lige have lidt maling. Det sagde du også sidste år. Nå, gjorde jeg det? Nielsens er kommet! De sagde jo, at de ikke kom i år. Nå, de har nok bare leget det ud. De er altid heller ikke særlig spændende. Hvad tror du, de siger, Mos? Mos? Ja.
Ja, vi er i hvert fald ikke så kedelige som dem. Nå. Så skal vi åbne. Så, har du nøglen? Men du tog den jo selv. Jo, ja. Jeg kan ikke huske, at du sagde, at du måtte hellere selv tage den. For ellers så blev den bare væk. Sagde det? Ja. Skal vi ikke? Hvis den lå på køkkenbordet, ikke? På køkkenbordet? Ja, lige ved siden af kaffekanden. Aha. Og så tog jeg den, og så sagde du, at du måtte hellere selv tage den. For ja. Hvad så med reservenøglen? Altså, lige ved siden af kaffekanden på... Skal vi stå herude hele dagen? Nej. Vil du noget om, hvor vi har lagt reservenøglen? Den gemte du. Gør jeg det? Ja. Så du sagde, du ville gemme den på et sikkert sted? Sagde jeg det? Ja. Sagde jeg noget om, hvad det var for et sikkert sted? Du sagde bare, at du ville gemme den et sted, hvor man ikke sådan lige kunne finde den. Ja, det er klart. Det er klart, ja. Hvor er den så? Hvad, den har reservenøglen? Ja. Under morgen? Nej, det er det første tid, man vil kigge efter, ikke? Under taget? Nej, slet ikke. Jeg er for sikker. Forstyrr mig. Jeg stod der, og du stod her. Hvad sagde du? Har du glemt det? Om jeg har glemt det? Nej, slet ikke. Jeg kan bare ikke huske det. Altså, et sikkert sted. Jeg prøver lige at gå om bag huset og se efter. Kom an. Der er en hammer. Tulle? Hvad laver I? Jamen, du er jo inde. Hvordan er du kommet ind? Ind ad døren. Jamen, har du fundet nøglen? Nej. Jamen, hvordan er du så kommet ind? Der var ikke lås. Anne, og du spiser lige noget salat, ikke? Der er gurker i. Er det den her? Jamen, det er sundt. Nej, den der, den er til båden. Nå. Hvis man spiser gurker på en søndag, så bringer man olie. Hvad? Man skal aldrig spise gurker på en søndag. Ja. Jamen, så tag dog i det mindste nogle kartofler, ikke? Hvad med dig, Tom? Nej, tak. Hør, hvad er det for noget sludder? Og for noget sludder? Er det med gurkerne? Det passer. Hvis man spiser agurker på en søndag, så bringer det ulykke. Og tomater. Hvem siger det? Fru Andersen. Fru Andersen? Ja. Ej, ved I hvad? Jeg har spist agurker hver eneste søndag i 35 år. Stakkels dig. Ja, og stakkels dig, hvis du ikke spiser de agurker nu. Og også dig, Tulle. Mig. Ja. Du tror måske også, det bringer ulykke at spise agurker på en søndag? Næ. Men så spis dem. Og hvorfor ikke det? Prinsesser spiser ikke agurker. Og så det gør de ikke? Nej, og de spiser heller ikke tomater. Ja. Men hakkebøffer, det spiser de? Ja, det kan de godt lide. Altså Tom, du må sige noget til dem. Hvad? Ja, du må sige noget til dem, de vil ikke spise salat. Nå. Hvad er det for noget? Spiser man ikke salat? Far har heller ikke spist salat. Spiser du heller ikke salat, Tom? Jo, ja. Man holder sig meget salat. Salat er en dejlig ting. Den er sundt og frisk. Hvorfor spiser du så ikke noget andet? Ja, det er fordi... Det er fordi, det bringer ulykke at spise agurke på en søndag.
Ja, det er derfor. Ole, har du nogensinde hørt, det bringer ulykker at spise agurker på en søndag? Men det er jo kun lørdag. Aha. Tom? Ja. Anne? Tulle? Ole, du kan godt tage og hjælpe din mor med at vaske op, ærligt talt. Man må ikke vaske op, når man lige har spist. Nå, nej. Nej, hov, hør lige her. Det hedder, man må ikke gå i vandet, når man lige har spist. Det gør jeg jo heller ikke. Nå, det er godt. Og hvad var det, jeg sagde? Du sagde, at man ikke må gå i vandet, når man lige har spist. Og hvorfor sagde jeg det? Det sagde jeg, fordi du sagde, at man ikke må vaske op, når man lige har spist. Og hvorfor sagde du det? Det var, fordi jeg spurgte dig om du ikke nok ville være så venlig at søge og hjælpe din mor med opvasken, ikke? Hun slider og slæver fra tidlig morgen til sen aften. Og så sidder du bare der og driver den af og læser de der fuldkommen tåbelige tegneserier, som om der ikke var mere fornuftige ting at tage sig til. Okay, okay. Så. Nej, det har jeg jo sagt. Er det dit sidste ord? Ja. Alle andre har en hund. Alle? Ja, næsten. Du vil godt far ikke vil have det. Er det ham, der skal bestemme alting? Ej, altså med den hund, Anne. Hvis du havde været min rigtige mor, så ville du have sagt ja. Din rigtige mor? Ja. Jamen, Anne, jeg er jo din rigtige mor. Nej. Jo, og far er din rigtige far. Nej, min rigtige farmor, de er flinke og søde mod børn. Jamen, det er vi da også. Nej, og de har en masse hunde. Nå, og hvor er de så? Det ved jeg ikke, men en dag bliver det opdaget. Hvad bliver opdaget? Jeg er blevet forbyttet, og så kommer de og henter mig. Okay, så snakker jeg med far om det en gang til. En golden retriever. Så skal du altså også med at smide dit tøj på gulvet, ikke, moster? Det er ikke mit, det er fars. Den der er pæn. Drikker din far mange øl? Det ved jeg ikke. Det var en skam. Hvorfor det? Ellers kunne vi have byttet kapsler. Men du må godt få den her. Den har jeg mange af. Min mor smidte ham ud. Din far? Ja. Hvorfor det? Han vaskede aldrig op. Og han smed sit tøj på gulvet. Det gør min far også. Og han smider også nøgler væk. Du må også godt få den her. Den er altså lidt både. Det gør jeg ikke noget. Hvis du der er noget ved at have en far? Det er meget godt. Hvorfor det? For eksempel, hvis han har en lakridser. Det er ikke sundt at spise lakridser, siger min mor. Er det dig, Ole?
Hvem er det så? Far? Mor? Hvad er der, Anne? Nå, jeg troede bare, du var inde på viset. Så må det være Tulle. Er det dig, Tulle? Åh, han er optaget. Jeg kom først. Jeg skal altså. Der er optaget. Far? Far? Ja, hvad er der? Vi troede bare, du var derinde. Gå da over mellem træerne, unge. Ja, åbenbart. Er det jer, der har lejet Nielsens hus? Ja. Aha. Dig og din mor? Ja. Mm-hmm. Vil det sige, at din mor er hun? Hun er hos købmanden. Aha. Nå, jamen, så må du hilse hende. Ole, Tulle, Anne, Ulla, mig. Mm, købmanden. En, to, tre, fire, fem, seks. Du er slået hjem. Mm-hmm. Du er slået hjem, far. Kom nu her, Tom. Du er slået hjem. Nu igen? Ja. Ja, altså, det er da mærkeligt. Nu har jeg holdt øje med den toiletdør i 3 timer. Kan du ikke heller holde øje med spillet? Men det er da mærkeligt. Der kommer ikke nogen derude. Kom nu, far. Det er din tur. Hvor langt kom vi? Du er slået hjem. Nå. Pias mor har smidt Pias far ud. Hvem er Pia? Dem inde ved siden af. I Nielsens hus? Ja, de har lejet det. Pia siger, at det var fordi, han aldrig vaskede op og smidt sit op af gulvet. Siger Pia det? Altså, hør mig, spiller vi Ludo, eller spiller vi ikke Ludo? Pias mor siger, at hvis man skal gå og varte en mand op, så vil hun hellere have en cykel. Siger hun det? Jeg vil også have en cykel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bor Pia så alene med sin mor? Ja. Ja, vær ikke glad for, at I har en far. Jamen, det er vi da også, Tom. Jeg vil hellere have en hund. Jeg vil hellere have en cykel. Altså, spiller vi Ludo, eller spiller vi ikke Ludo? Nøgle. Den sad i klemme i toiletdøren, så jeg næsten ikke kunne få den op.